tre har i nat søgt asyl i Danmark. Ja. Imens flere og flere flygtninge finder vej mod Europa, så vil flere danskere i dag give dem en god velkomst i Aarhus, Odense, Aalborg, København og i Padborg. Flere tusind samles for at deltage i velkomstfester. Ja. Det samme gør 100.000 mennesker i over 70 forskellige europæiske. Og når flygtningene, som får ophold her i landet, så skal blive her, så bliver det en udfordring at integrere dem. Især de syrere, som har søgt asyl her, vurderer flere integrationsforskere. I alt har den syriske flygtninge. Ja. Og ser man på erfaringerne med de syrere, der var her i forvejen, bliver de nytilkomne vanskelige at integrere, siger flere integrationsforskere i Kristeligt Dagblad. Syriens uddannelsesniveau er nemlig generelt lavere end forventet, og samtidig lider flere af dem af traumer fra krigen i deres land. Derfor klarer de sig dårligere end f.eks. irakere og iranere på arbejdsmarkedet og i uddannelsessystemet. I Saudi-Arabien der er mindst 107 blevet dræbt efter, ja, at en kran væltede i en moské i Mekka. Ja. Kranen styrtede ned over hele verden, fordi den huser den terningformede helligdom Kaaba. Ja. Ulykken skete under fredagsbønnen, hvor moskéen var proppet med mennesker. Ja. Samtidig er tusindvis af muslimer på vej til området for at deltage i den årlige pilgrimsfærd. Ja. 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 Ja.